Goddag, det er for advokaten. Jeg skal høre, om de skal skrive testamente i dag. Ikke lige i dag. Jamen, så siger jeg farvel igen. Goddag, det er for advokaten. Har de en strid med deres nabo, de skal have afgjort? Tror du, de kan skabe en strid med deres nabo? Nej, ikke hvis de ikke vil. Så farvel igen. Det er for advokaten. Jeg skulle høre, om de måske vil skille sig næste uge. Hvis advokaten ikke ringer den dag, du har brug for ham. Mm-hmm. Folk og fag. Din lokale telefonbog.